Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil lige vise jer min solknap for sidste år, og så vil jeg lige vise jer, hvordan man sår egen høst. Så jeg viser den lige her. Det ser sådan her ud. De er faktisk begyndt at komme med blomster lige nu. Det bliver faktisk rigtig smukt. Det er de gule her. Bare en mere heroppe. Her til foråret, så gør jeg den lige pæn og klipper alle de visne af her. Men ellers er det bare overvintret herinde, fordi de skal stå frostfrit. Ups, jeg stiller lige her ned. Så vil jeg lige vise jer den frø, jeg har fra sidste år. Jeg har to i efteråret. Det er faktisk alle de her blomsterne. Det ser sådan her ud. Og så tager man simpelthen, der kommer så små frø, så man skal lige sådan lige smuldre dem her fra hinanden. Så ryger frøene simpelthen af. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan lige vise jer nogen, hvordan frøene ser ud. De er sådan lidt små at få ud. De sidder sådan rundt om selve blomsten. Men hvis I smuldrer dem, så skal I nok komme frem til, hvordan frøene ser ud. Nu skal jeg lige vise jer, hvordan de ser ud. Men de sidder sådan krummet helt indenom her. Det ved jeg ikke, om I kan se. Men der sidder sådan små bitte nogen rundt om selve den gule blomst. Og det er så de der små nogen, der lige skal tippes af her. Og en frøen er altså dem, der ligger herude. Det er de små herude, jeg har lagt der. Det er simpelthen frøene. Og der tager jeg simpelthen noget sort, noget prikkeljord. Og igen så tager jeg en kødbak, hvor jeg laver huller i bunden, og det gør jeg med en saks. Og der stikker jeg så igennem, og der skal I lige passe på fingrene på den anden side, at I ikke lige får en saks ned i dem. Jeg har så sået i den her i forvejen, men jeg vil godt have to ting her i. Så jeg har fyldt den op med så og prikkeljord, som altid bruger jeg, fordi det ikke er så hårdt ved de nye frø, og også selvfølgelig ved rødderne, så de ikke bliver svitset. Og jeg tager nu de frø her fra. Jeg tager så lige frøen, og så simpelthen lige kører dem ud over her, hvor jeg nu gerne vil så dem. Og det bedste, det er altså at så dem i den potte, I gerne vil have dem ud og stå i, fordi at de har altså nogle meget, meget sarte små spirer og lige stand deres rødder. Der skal næsten ingenting til, at man slår dem ihjel. Altså, hvis de ikke kommer i den pot, der skal sås ude. I kan også, jeg så dem nu her marts, april, februar. Men ellers så kan I så dem direkte ude til maj. Så er de klar til det. Men jeg tager så frøene her, og så trykker jeg dem simpelthen ned i jorden. Eller ned til jorden. Så de lige får lidt ved. Og så tager jeg lidt så og prikkeljord. Ikke ret meget, bare en lille bitte smule. Og lige dækker dem lige lidt til. Bare lige sådan, jamen, jeg vil ikke engang sige en halv centimeter, men bare lige. Og så trykker jeg dem lige let til igen. Og så giver jeg dem noget vand. Og der giver I simpelthen sådan rimelig godt. De må ikke være sjaskhammerne våde, men de skal selvfølgelig lige have lidt vand. Og så skal I holde godt øje med dem. Og så sætter jeg lige et skilt i, hvor jeg har skrevet en solknap på. Sådan, og datoen, og den ligger lige ned ved her. Og så sætter jeg dem ind her i min stue, fordi de vil gerne stå ved de der 20-25 grader. Når de så har spiret, så skal de stilles køligere. Så der kan I stille dem ved sådan en 15-18 grader, vil være meget godt. Der går cirka de der 14 dage til 20 dage, før de spirer. Og det kan også tage længere tid, men sådan er det med frø. Nogle spirer, og nogle spirer ikke. Og hvad har jeg mere lige at sige, når de skal prikles ud, så er det en god idé, hvis I ikke har sat dem i deres egen, så stille dem med sådan 3-4-5 planter i hver deres pot, så de bliver sådan lidt kraftigere, altså de står sammen. Ja, og igen skal de have meget lys, og det skal de både nu, før de spirer, når de har spiret, skal de have meget lys. Men jeg synes, I skal prøve. Jeg putter en pose over nu. Og så stiller jeg dem ind i stuen der.
Og grunden til, at jeg putter en pose over, det er simpelthen fordi, at de holder sig fugtige herinde. De har det varmere, og det er som et lille drivhus. I kan også bruge små drivhus. Hvis I lige laver sådan nogle snipper her, I lige klipper nogle lufthuller, så der kommer lidt luft ind. Så I lige holder lidt øje med, at der ikke bliver for fugtigt herinde. For det er heller ikke godt, så rådne frøene. Så hvis I løfter en gang imellem lige for at lufte lidt ud, så det ikke når at gå til herinde. Men det var sådan set, hvad jeg havde om solknap. Men hvis I har spørgsmål, så kan I stille dem hernede under, eller kan I gå ind på min hjemmeside, der er mettemau.dk, og der kan I spørge om, jeg både til dem her, og så hvad I ellers har lyst til. Og på min hjemmeside står der meget mere om solknap, så I kan læse det. Det var det. Kan I have det godt? Hej hej.